Du er helt sikkert kommet forbi den her video her, fordi at du godt kunne tænke dig en Omio bike, eller rettere sagt en Omio Mini Max. Men i dag, der skal vi snakke om 5 ting, jeg synes er helt fantastiske, og 2 ting, som jeg synes er noget værd lort ved Omium. Så skal vi ikke bare starte med de dårlige, fordi man husker jo altid de gode. Det første ting, det er, den er fantastisk svær at køre uden hænder på, når du har oppakning foran. Og nummer 2 ting, det er, at du skal virkelig, virkelig øve dig for at kunne køre på baghjul på den. Men så er der også alle de andre gode ting. Det er, at den bringer eventyr til både dig og familien. Den er den bedste adventurebike, jeg har haft. Jeg har ejet en gravelbike før. Jeg følte ikke, jeg havde plads til at min kameragear, så du kan se, at jeg har pillen her foran. Og nettokurven, det er en overraskelse. Det kan du se senere i videoen. Men jeg har plads til at mit udstyr. Det havde jeg ikke på min gravel. Så det er det perfekte setup. Der kommer nogle bagtasker på her. Men nok om det. Der er en video lige deroppe, hvor du kan gå ind og se det fulde billede af det, der er på cyklen indtil videre. Så, men i hvert fald, hvis du har kunne tænke dig en traditionel ladcykel, så vil jeg nok vælge en Omium i stedet for, fordi den manøvrerer bedre. Den er lettere at tage svingene på. Du kan køre ind imellem cykelbommen meget, meget lettere, end du ville kunne på en trehjulet ladcykel. Du kan stadig her foran have mulighed for at montere et barnesæde på Minimaxen, også på den normale cargo, men det ser helt fantastisk ud. Du kan også få et sæde, sådan så der faktisk er plads til en voksen person. Så det er win-win. Så kan du tage vennerne, konen, manden, hvem du nu har lyst til, med op på ladet og tage ud og opleve naturen. Så var det 5 ting, eller var det mange flere ting? Men lad os komme ud på sporet og teste, hvad den egentlig er god til, og hvor den egentlig klarer sig bedst. Nu tager vi den sejeste bakke, jeg kan finde lige nu. Altså den stejleste. Og kondien er lidt dårlig lige nu, fordi jeg har haft noget med lungerne. Men det skal ikke stoppe os. Omion, den er virkelig god til climbing. Jeg har brugt den på Island hen over Færøerne. Og lige nu der kører jeg rundt i Danmark. Så hvis du er i tvivl om du kan bruge den til bikepacking, eller hvis du bor på landet, så er det i hvert fald en rigtig, rigtig god mulighed. Den kører simpelthen fantastisk op ad bakker, selvom du har 6 kilo plus vand og alt det her på, så kører den bare. Min den vejer mest, fordi at det er en størrelse XL, og det er jo den største cykel, så derved den der vejer mest, så det skal du ikke være i tvivl om. Der du har sindssygt meget plads til at samle skrald og flasker, når du kører rundt ude i det danske land. Det går ikke godt, det her. Sådan der. Hvad tjener vi lige en krone på at køre cykeltur, så du kan altså hurtigt tjene din Omnium hjem igen? Det er ikke fordi, jeg siger, at du skal konkurrere med din lokale flaskesamler inden for hovedvandgården eller andet. Men vi kan godt lige rode op i naturen, nu når vi er der. Og hvis du lige kører forbi en krone, det er en krone tjent. Og det er en krone tættere på Omniobiken, hvis du ikke allerede har en i forvejen. Men når du har fået en, så kan du i hvert fald gøre det. Men kørsel i byen, den er også rigtig god til. Det her er lige det vildeste by, jeg kunne finde. Du kan selv se, der kommer lige så mange biler her, som der gør i København. Men i hvert fald, bykørsel fungerer den også rigtig godt til. Så hvis du kunne tænke dig at have konen eller barnet siddende foran her, eller manden for den sags skyld, kom an på, hvem der har lyst til at sidde foran. Selvfølgelig ikke, hvis du har sådan en djævlehorn på, ligesom jeg har. Men få et sæde. Om du laver nogen, du kan også montere et normalt barnesæde. Og ja, du kan have varerne med, du kan have det hele med. Så det er derfor, jeg elsker den rigtig meget, men jeg købte jo den her cykel til bikepacking. Så det er mit formål er, så du kan bruge den til hverdag, eventyr og hvad du nu har lyst til. Det er kun fantasien, der sætter grænser, og den opfylder alle de krav, jeg ser en cykel. Den skal være let, den skal være nem at manøvrere med, så du kan tage den rundt om hjørnet, ligesom det her. Det kan du altså ikke på en traditionel ladcykel. Så virkelig komfortabel at køre på. Den er lidt ligesom en mountainbike, sådan en Minimax her faktisk. Nu skal vi aflevere dåsen, så vi skal køre rundt med den. Det var lige morgenbøjeren. Nej, det var det ikke. Det er, at vi finder flere på vejen.
sådan der. 20 af dem, 20.000 af dem, så har du en Omio Minimax. Ikke lige så spækket som min, men stadig godt spækket. Hvordan tærer den sig så på grus? Og jeg synes faktisk, at den tærer sig rigtig fint på grus med de standard Svejlpe Big Band dæk der på. Nu har jeg noget Svejlpe Billy Bonga og noget Svejlpe, jeg ikke kan huske hvad hedder bagpå. Men i hvert fald, du har fin greb, og cyklen manøvrerer stadig ligesom en hardtail mountainbike. Det er, jeg synes det er fantastisk. Altså, og den er rigtig, rigtig fin støjsvag. Så de har også gjort noget for støjdæmpningen. Det kunne være meget, meget værre på sådan en ladecykel end der her. Så det er i hvert fald også værd at tage i mente. Du kan tage den ude på grussporene, du kan tage den ind i byen, du kan køre med den på landevejen. Du kan også tage små forhindringer som den her, som er en lille bro. Eller større forhindringer, flyvehop og andet. Skovstier og lettere tekniske mountainbikespor kan den også sagtens klare. Over Island og Færøerne, der har vi oplevet alle mulige vilde ting med de cykler her. Så der er faktisk et eventyr, hvor jeg vil tvivle på, om Omnion vil passe ind. Du kan sagtens klare forskellige rough terræn på den. Det handler om køreren, hvor teknisk du er og hvor dygtig du er. Så hvis du er god på mountainbike-stierne, eller god i byen, så er det i hvert fald den perfekte cykel til dig. Hvad er det, der står der? Nå, men det er sjovt. Den er jo fyldt med pant. Når vi snakker om pant, så her der er mere til indtjening af Omnibiken. Der er lidt bier og noget i, men jeg tænker, vi tager kurven med tilbage. Og så tager vi lige lidt mere offroad. Mere offroad i den omgang bliver det nok ikke til. Men ja, de klapper godt. Men vi må hellere få afleveret dem her over kurven. Det er jo da noget sjovt noget at stille sådan noget. Men det der med at lige rode op en gang, det kan du også bruge din Omnium til. Jeg har rigtig dårlige erfaringer med one hand den her cykel. Men nu ligger vi at køre på en asfaltvej. Så det fungerer rigtig fint. Jeg har lavet en udsendelse til TV2 Øst. Hvor at inden jeg fik det actionkamera jeg er på nu, der er one handed med min mobil i hånden. Og fik min sadel op i et vist sted. Fordi man ikke kan tage op og køre med en hånd. I hvert fald ikke, hvis man ikke har øvet sig. Så den kan du gå ind og se lige her. Hvis du godt kunne tænke dig at begynde at lave noget motion, i stedet for at gå ud og løbe, det kender jeg selv. Du føler dig så fantastisk tung, nu at du hopper ud på sporet og begynder at løbe første gang. Og det der er med, når du skal bygge en vane, det er virkelig, virkelig svært, hvis du ikke får en godbid, nu når du gør det. Så det der er nemmere, det er enten støv cyklen af, find en cykel som Omnium eller andet, der passer dine behov. Og så kom ud og cykel, for du føler dig ikke tung på den måde. Og du kommer bare i vanvittig god form, lige så vel som du vil løbe. Og så efter noget tid på cyklen, så kan du bare løbe de der trails derudad, så du kan gøre begge ting. Det er jo fantastisk. Så laver vi lige dagens pantindtjening. Jeg tror, når vi laver de cykelture her, jeg tænkte på at lave sådan nogle, hvor jeg bare kørte rundt og snakkede og fortalte om, hvad jeg oplever, når jeg er ude at cykle. Og så kan vi lave sådan en counter, hvor meget jeg finder. Det kan være grineren. Men i hvert fald 9 kroner. Det er jo stærkt. Det er de små glæder, jeg lige vil huske det. Ikke fordi penge skal styre dig. Det styrer overhovedet ikke mig, ellers så kunne jeg heller ikke leve den livsstil, som jeg gør. Men det hjælper i hvert fald på, at jeg kan få noget mad. Og jeg lige kan få noget mad. For det er det eneste, vi faktisk bruger penge på. De har nogle fantastiske sponsorer som cykelpartner. De sørger for alt sliddel til cyklerne. Så dem er jeg virkelig, virkelig taknemmelig for. Så hvis du mangler nogle dele til din cykel, eller bare en ny cykel, som ikke er en Omnium. Gå ind på Cykelpartner, tag et kig. Du kan også opgradere din gamle havelåg, hvis du godt vil begynde at cykle. Det er som sagt kun fantasien, der sætter grænser. Jeg har bygget min cykel op, så der er en video, du kan gå ind og se, hvor du ser, at jeg bygger den op.
Den var 40 minutter. Du kan springe i kapitlerne, hvis der er noget, der ikke interesserer dig. Men nu skal vi ind og aflevere den her kurv her. Værsgo, Nato. Og en størrelse extra large. Kan jeg faktisk også godt fedt ind i de fleste elevatorer, så du kan også tage den med i toget. Det var Omnium Minimax. Og det, der er så fantastisk ved Omnium, det har du lige fået at vide. Så hvis du er i tvivl, så tag ind til København, tag en prøvetur. Jeg skal lige sige, at den her video, den er ikke blevet bedt om af Omnium, at jeg skulle lave. Det er hverken reklame for Omnium. Det er ingenting. Det er blot min erfaring i de to små tre måneder, jeg har kørt på den her cykel. Jeg hentede den i Danmark, tog flyet hele vejen til Island, kørte tværs ned igennem Island i min firehjulstræk og solgte den, fordi jeg ville leve livet på landevejen igen. Så jeg byggede cyklen i Egestad i Island, fantastisk sted, Islands største skov, værd at se. Hele Island er faktisk værd at se. Men så cyklede vi over et 1.006 meter højt bjerg til Sælisfjord 245'erne, kørte lidt rundt der, kørte ned igennem Danmark. Så jeg har virkelig udsat den her cykel for alt, hvad den ikke burde blive udsat for, ifølge mange mennesker. Men den har holdt, og den holder stadig, og den kommer til Nordkap den 4. november. Så det bliver fuldstændig vanvittigt. Jeg vil lige bede dig om en sidste ting, og det er kun, hvis du har lyst. Det er at gå ind og trykke på klokken, og gå ind og trykke på abonner-knappen, fordi jeg lever af det her. Det er det, jeg laver. Jeg er fuldtids eventyr, cykler og skriver artikler for cykelpartner og forskellige andre virksomheder. Så det er det, jeg laver for at kunne inspirere danskerne til bedre mental sundhed, mere udholdenhed, og bare generelt have det bedre i egen krop og kunne interagere med mennesker. Der er så mange punkter, så jeg tænkte mig at lave en dedikeret video til, hvorfor det er, jeg gør sådan her, og hvad det egentlig er, jeg lever af. Så den vil jeg råde dig til at holde dig opdateret til at se på. Vi ses. Ha' en fantastisk dag, og vi ses ude på stierne.